Advarsel. Disse videoer er ikke for at udstille arrestanter eller forurettede eller betjentene i videoerne. Men vi fortæller om, hvad vi ser og hvad vi ved. Så velkommen til serien Vi Reagerer. Knibbelsuppe og peberspray og heste og meget mere. Lad os tage kig på det hollandske og danske politi. Så velkommen til serien Vi Reagerer. Hvis du har set demonstrationer i Danmark, og du synes politiet har været for voldsomme, så lad os tage kig på vores nabolande. Holland. Holland, de gør det noget anderledes i forhold til dansk politi. Og hvis I synes, at dansk politi er voldelig, så tag et kig på det hollandske. Og velkommen til endnu en gang serien Vi Reagerer. Nu har jeg fundet en af klippene fra Holland. Det her, det er en demonstration eller manifestation mod corona og sådan nogle ting. Det skete i første 2022. Så lad os tage et kig på, hvordan de hollandske myndigheder klarer den her opgave her. Jeg synes, at de går rigtig, rigtig voldeligt til den i forhold til dansk politi i generelle former for alle demonstrationer. Så lad os tage et kig på, om I synes stadig, at dansk politi de er voldelige i forhold til de hollandske myndigheder. Og jeg ved godt, at der findes voldelige, lad os tage fodboldkampe, lidt voldeligere hooligans, end vi har i Danmark. Men det gør jo ikke ens ret til at bare tæske løs på andre, fordi du har en politistav. Så lad os okay, de er fire mænd her. Der er bare et tæskehold, kan jeg godt mærke. De kører ind i hinanden, bilerne. Hold nu ferie, mand. Ja, så virkelig voldeligt. Prøv at se, hvordan de anvender deres politistave. Efter hovedet også. Det slår ikke engang igen, de her demonstranter her. Og det er både pressen, der bliver udsat for knibbelsuppe, og... Men altså... Det må jo være noget hollandsk militær... dem, der har været veteraner, hedder det. Hvis der er nogen, der kan hollandsk, jamen så skriv i kommentaren, hvad de råber. Hvad jeg lidt også går, tror jeg, det er, at de synger eller råber ingen nazister i vores gader, ligesom der er nogle anti-nazister, der gør det, eller hvad de hedder. Jeg tror lidt, at det handler om. Et andet eksempel på... Efter en fodboldkamp, så vidt jeg husker, den er, men der anvender de simpelthen heste som et redskab til at møde de her optøjer. Og i min verden, så synes jeg, at det er dyreplageri med indsyn til at bruge heste som, anvende det som et magtmiddel eller køretøj, for at kunne se mere intimiderende ud, men også for hesten. Nu har jeg jo selv haft noget med heste at gøre, og det hvad jeg ved, så er det, kan de blive stresset af det, af lyde og alt muligt andet, selvom de er blevet vant til det i gåseøjne, så må det stadigvæk være stressende for dyr at få kastet kæppe, pinde, sten, høje lyde efter sig, og det synes jeg er mishandling på et eller andet plan. Okay, det der, det er godt nok en smadret patruljevogn. Godt ramt. Du rammer ikke rigtigt. En, der prøver at være med i fællesskabet.
Jeg forsøger at kaste en kæmpe stor sten. Det er nogle pæne håndtegn, I kan kaste i Holland. Men I kan altså godt se, at de hollandske myndigheder, de er en smule mere voldelige og har nogle andre magtmidler, end de har i Danmark. Lad os tage nu et klip fra Holland. Det er nogle civile betjente, som rigtig godt kan lide at bruge staven. Og jeg kan godt forstå, at de bruger den, fordi de er altså ikke særlig mange, og de er omringet af en fuld demonstration. Så nu prøver de at komme ind i bilen. Og se hestene. De er så stressede, de heste der. Så er det bare med at hjælpe. Bare slå igen. Det der, det er vold mod tjenestemand i funktion. I forhold til de hollandske myndigheder, har de højst sandsynligt også samme vold mod tjenestemand. Så det der, det var helt klart lovligt at begynde at slå igen. Så han var lige ved at vælte og blev overfaldet af demonstranter. Det her, det er faktisk fra mit eget redaktionsblad. Sjovt nok. Det er faktisk ret sjovt. Lad os tage et kig på det. Så vi er på Dronningesgade, Tværgade i København. Og det er det her hvad er det, Scientist Rebellions. Så allerede her beder dansk politi altså om, hvis I ikke flytter jer frivilligt og demonstrerer oppe på selve fortorvet, eller gør det et helt andet sted, hvor I ikke generer den øvrige verden, for til ordensbekendtgørelsens paragraf 3, anden rumskrin og laden, der forstyrrer den offentlige ro og orden, så kan I blive anholdt og sigtet. Det er det, politimanden mener. Så jeg synes, i forhold til det her, det er en demonstration, men generelt, hvordan myndigheder håndterer sager, så er det her altså meget mildere end i Holland. Og allerede gør det politiet rigtig, rigtig fint. De ødelægger ikke rigtig særlig meget. I forhold til de hollandske myndigheder er politiet faktisk her i den situation med det her lille korte sekundklip, hvor at politiet skubber lidt til de her demonstranter for at opretholde minestrimlen. Så er de faktisk meget fredelige. I forhold til, at de lige skubber jer en lille bitte smule væk. Så ikke voldeligt på nogen måde. Der har vi, til jer der ikke ved det, det her det er politiets TT-enhed. Det er en taktisk enhed, der opererer til demonstrationer i Christiania, når de skal ryddes. Og det er... Nogle af dem er blandt andet uddannet i håndværkerbranchen. Jeg mener faktisk også, at det er en af de krav, der er til den her afdeling her. Det er, at du har noget håndværkermæssigt, om du er smed, tømrer, håndværker eller VVS'er, eller bare du kan noget med et værktøj, så skulle det meget gerne være nok. Hvis det er, du synes, at politiet i Danmark, de er voldelige nu, i forhold til vores hollandske myndigheder dernede, jamen,
Skriv lige i kommentaren, om I synes stadigvæk politiet er voldelig. Udover det, så håber jeg, at du kan lide den her video. Hvis der er, du kunne, så smid et like, subscribe til kanalen, skriv en kommentar nedenunder. Husk at følge mig på Twitch, link i beskrivelsen. Og så håber jeg, at vi ses til næste video i serien, vi reagerer.